Good morning, Lincoln Farmer. Jeg sover 12 timer. Ja, det var fantastisk. Altså, jeg kraftede mig bare. Jeg har totalt udvildet og frisk og klar til at do a lot of shit i dag. Jeg tænkte på, at jeg lige ville have fat i mine kammerater, så skal vi ned og se verdens største burger, der kan købes nede i byen. Kæft for råd at have. Typisk. Nå. Kaffen den vil jeg lige sætte over. Så vi ser, om jeg kan få fat i Mathias og en af de andre bros. Så jeg går ned til byens burger og så se den største burger, der nogensinde er lavet, der købes, vel og mærket. Det er sådan en helt vildt 400 kilo kød, halvanden meter i diameter boller, som er blevet bagt over i lavkagehuset. Og der, Aarhus Tech er blevet hyret til at bygge en ovn til burgeren, så den kan blive lavet fuldstændig ordentligt. Det er et eller andet med, at det tager 12 timer eller sådan noget, for at få kødet fuldstændig stegt. Så jeg skal, og så kan man gå ned og få en gratis smagsprøve med, så det tror jeg, jeg skal have i dag. Fucking linsen på det her kamera her, som I ser mig rensle i nu. Det bliver så nemt beskidt, det er helt vildt. Nå, som I har set tusindvis af gange, mig hælde kaffe op her. Og kaffen, jeg drikker i øjeblikket, det er sådan en Peter Larsen økologisk kaffe. Det er den, vi altid kører, når vi skal have 24 timers livestream. Den ser sådan her ud. Den kører vi ned i Føtex, så kører vi hele bønner, og så får vi den store maskine dernede. Coffee grinder, altså sådan en kæmpe stor R2-D2 nede i Føtex til at grinde alle kaffen for os. Og det vi så gør, det er, at vi tager den med hjem. Så tager vi the boiler op. And put in the water in the French press. Og så møger vi den her i. Og så kan den lige stå og trække. Træk en 5-10 minutters tid, og så kører man den her ned igennem, for at filtrere kaffen, og så bliver det bare extra lækker. Jeg tror, jeg har nævnt det en eller to gange før on the vlog, men når jeg livestreamer og sidder og spiller sammen med mine kammerater, så har jeg brug for nogle fucking awesome moderators til streamen. Og der er sådan lidt forskellige ting, jeg gerne vil have de her moderators til at lave, fordi der er rigtig mange, der gerne vil være moderator, men så ikke er klar til at lave all the moderating duties. Der er jo rigtig mange spammers, der kommer rigtig mange attention whores ind på streamsene, som skriver alt muligt fucked up. Og jeg kunne installere en Moobot, og så problem solved. Men Moobot, den gør bare altså så mange ting, at folk kan ikke skrive meget, hvis vi sidder og har en conversation i gang, eller en samtale, som det hedder på dansk. Så kan vi ikke snakke sammen, fordi så Moobot, den giver dig en penalty, og så timer den der automatisk. Og det er bare fucked up. Måske mere relevant, når der er for eksempel, hvis der var 5.000, så er sådan noget. Så er den god at have, tror jeg. Men først og fremmest, hvis vi skulle kunne tænke at være moderator on the Dalvlog Family Stream, så først, I skal ban retards. Det er fuldstændig op til jer, men I skal, time out og ban retards. 2. I skal være klar til at lave highlights. Så den måde, I laver highlights på, I skal ind og access. Twitch.tv, de har et dashboard for moderators, som jeg giver lov til det selvfølgelig. Der kan gå ind, og så kan I cut inden på Twitch highlights og lægge dem op. Så kommer den under highlights ind på channelen, og så kan jeg putte den ind på Dell Games YouTube direkte derfra. Så det vil være mega svedigt, hvis I boys, som godt kunne tænke, at moderators vil være med til at lave de her highlights her. Fordi jeg har simpelthen ikke tid, heller ikke lyst til at sidde og kigge alle de der ting igennem, men hvis I vil være med til det, så kan I fucking være the moderators, og så laver jeg sådan en lille undertab. Under videoen, hvor I kan skrive, hvem der har lavet highlighten, og så kommer den til at stå, så de putter sin egen YouTube channel ind. Automatic making the shoutouts for the people on the stream. Men hvis I er klar med det, skriv besked på YouTube, eller ind på Twitch, eller på Facebook, det er lige meget hvor. Skriv, hvorfor I godt kunne tænke at være the moderator, og så håber jeg, at der kommer nogle af jer bros, der vil være med.
Jeg sidder lige og pimper lidt her, han er eftermiddagen foran til computer. Så lige at få noget homework done. Og så tænker jeg lige, jeg skriver lige til Inghoff og spørger, om han er klar på at spille noget Battlefield 3, fordi jeg vil ikke spille nærmest i 2-3 måneder, siden GTA kom ud. Så jeg logger ind i Battlefield 3, og så bliver mine øjne, de får bare, altså det er bare en visuel orgasm, jeg bare får, så god grafikken er i Battlefield 3, vel og mærket. Og jeg har spillet så meget Xbox på det sidste, så jeg har bare ventet mig til at se på, altså shitty, shitty, shitty grafik. Nu ser jeg virkelig, hvad sådan et god gammel rig her, det kan, altså. Man er fristet til bare at købe, altså bare bruge en controller til de spil, man skal bruge controller til på PC'en, og så bare glemme alt om konsollerne, fordi det er jo, altså, det er bare så meget bedre med en PC. Åh, her for fanden, mand. Og jeg ved godt, jeg siger, man skal spille der, hvor ens kammerater er. Men så må man altså gøre alt for at lokke sine kammerater til at spille på computeren i stedet for. Fordi for fanden, hvor ser det bare bedre ud. Det er helt vildt. Jeg er blevet færdig med noget homework og noget business work. Og så kigger ud af vinduet. Ej, hvor er det fucking nederen, mand. Jeg vil ikke få fat i nogen bros. Så nu er det bare sådan lidt. Jeg har været inden for hele dagen i dag. What to do, og prøv lige at se. Nu ser det lyst ud på kameraet, fordi den prøver at kompensere, men det er ekstra fucking nederen i dag. Wow. Jeg vil fandme lige hammer ned i byen, og se om det der World's Biggest Burger stadigvæk er i gang. Nu klokken kraftigt må nok være nærmest 6. Nu er jeg lige hurtigt hammer ned og se. Så vil jeg ringe til en kammerat, så vi kommer med ned for en burger. Dammit. For sent ude, mand. Kæft, det var irriterende, altså. Nå, ja. Fint nok, så må jeg jo bare spise noget robotsmad til aftensmad eller et eller andet. Lave et eller andet fucking. Jeg står virkelig og laver god gammeldags primitiv mad her. Nina, hun havde nogle leftovers fra noget pulled pork her. Som jeg lige ville putte på nogle mam. Så lige lidt chili mayonnaise nedenunder. Og så tænker jeg lige vil putte dem her ind i mikroovnen, lige give dem 2-3 spins eller sådan noget, så de lige får lidt varme. Og så er der også, har jeg også noget mad fra, da vi havde samfundsfagsfest. Jeg tog lige nogle af resterne, de er lidt færdige nu. I'm looking forward! Og så har jeg lige en enkelt af de her bad boys her, fra Daniels hyggeaften sidste søndag. Nå, bros, tak fordi I sidder med on the blog i dag, og nu tror jeg lige, vil edit den med jer, bros, off of streamen. Og så, tror jeg, jeg vil gå i seng. Så jeg ved ikke lige, om I kan prøve at sige godnat eller sådan et eller andet. Det er totalt cliché at gøre det her, men det er det, alle gør. Hej mor. Bøsse. Ja, godt. Good morning, Winston family. Jesus fucking H. Christ. Jeg har lige kommet i tanke om, at jeg skal ned og have sting ud af min tand i dag. Ned ved tandlægen. Så jeg har sådan rimelig fucking travlt. God damn it. Ligesom da man var lille, når man skulle ud og løbe hurtigt, så skulle man have løbe stærk sko på. Ikke løbesko. Løbe.